God aften. God søndag aften. Klokken den er 8:05. Jeg har så nærmest lavet 50 videoer den her weekend, den er de sidste 2 dage. Lørdag i dag, søndag. Jeg har nok lavet over 25 videoer i går lørdag. Over 15 i dag. Så laver jeg den her. Jeg mangler en video mere, som hedder tak for den uge her. Jeg laver også lige en video mere. Det der med at kigge på min kasser, stået 7 år eller andet, der har jeg også en anden video. Det er min aftensmadvideo, der er ved at uploade her. Jeg skal skrive et andet her, det gider jeg ikke at gøre, mens jeg optager. Og jeg er jo ved at gå til at varme, jo. Jeg er jo op 28-26 grader nu. Så jeg kommer til at sove mit tæppe igen her. Jeg kommer til at sove under det tæppe her. Jeg kan ikke sove under nogen dyne, når der er 25 eller 26 grader om dagen. Det er alt for varmt. Men prøv at se her. Kasserne er væk. Men tingene er jo ikke væk. De står så bare her. Men det fylder jo mindre. Jeg har et nyt rum her. Jeg har lige målt. Jeg tror godt, man kan presse sådan en boksmadras ind her. Det er jo så kommet ud til her. Men jeg tror godt, man kunne presse sådan en boksmadras, sådan en her. Kunne man godt presse ind her? Det kunne jeg faktisk måske godt tænke mig. Men ellers så kan der også være sådan en campingbord, sådan en 4-personers campingbord, kunne det være her. Så jeg kunne sidde og ordne ting, men så vil jeg så næsten hellere have en seng her. Så vil jeg hellere have en boksmadras med 2 bedrollers, hvor man ruller ind under sengen. Jeg har ikke nogen her, jeg skal købe nogle nye bedrollers. Det er sådan nogle plastikkasser med låg på. Man kan have ting i, der ligger her. Der. Sådan nogle bedroller kan være 2. 2-3 stykker under sådan en seng der. Og så nogle puder der. Nogle puder i ryggen her. Så kan der sove en her, som har adgang til toilettet her og køkkenet, uden at skal væk mig. Og her. Der kan stå en køjeseng, sådan en metalkøjeseng fra IKEA, kan måske lige stå der 2,10 meter. Enten er den ikke bred nok, jeg tror den køjeseng er mere end 2,10 meter bred. Med ramme, eller så kan den stå på den anden led her. Så kan den stå her. Kan den stå på den her led her. Og så kan der stå reoler her eller andet der. Så der kan sove 2 her. Jeg kan selvfølgelig også have en køjeseng her i hjørnet, hvor jeg ligger her. Kan der være sådan en køjeseng her. Så en boksmadras her, så er der i hvert fald sengen til 5 mennesker. Yes. Men jeg er færdig nu. Jeg er træt. Jeg skal bare lægge klofærdigt og bare lige lave den her video og gøre opmærksom på, at jeg har lavet mange videoer i weekenden. Jeg tror godt, folk er klar over, der har fulgt mig. Men jeg er rigtig glad for de kasser væk her. Ja.